Og velkommen til denne afsluttende debat her på Frihedens Station, som vi 6 små foreninger, der er gået sammen om det her telt, har valgt at navngive det, fordi vi arbejder med forskellige områder, men vi arbejder på et fælles værdigrundlag, som man kan sige måske er lidt enestående her på Folkemødet. I hvert fald så snakker vi om, vi har været det 3. år, vi er sammen, at vi møder som regel ikke ret mange, der står på det samme værdigrundlag, som vi gør. Men debatten her, den afslutningsdebatten i vores telt, har i år overskriften kan Europa reddes med tilføjelsen at være med i EU. Og den her overskrift skal selvfølgelig ses i lyset af, at Europa står historisk svagt på rigtig mange punkter. Økonomisk, militært, politisk, klemt mellem Kina, Rusland og USA, hvor vi ofte tager til takke med stadig at sidde bænket omkring vores rundbord og snakke, mens de andre handler. Og det er lige præcis det, den her afsluttende debat skal handle om. Og så skal den altså som sagt også handle om, hvilken rolle EU spiller, eller eventuelt ikke spiller i denne her sammenhæng. Altså, nogen kunne måske formodes til at tro, at Europa og EU er det samme. Det er ikke det samme. Og nogle gange kan man måske endda forestille sig, at EU modarbejder den sådan europæiske, nogle af de europæiske grundværdier. Men det bliver jo sådan, at jeg vil nu give mikrofonen videre til repræsentanterne for dels klimarealisterne og Dansk Regnbueråd, Trykkefrihedsselskabet og Dansk Ligestilling. Og desværre så må vi undvære formand for Mandrådet, Torben Haugaard, som måtte spænde ned for at stille op til deres afsluttende wildcard-debat i Folkets debattelt. Men hvis jeg starter med dig, Susanne Brogaard, politisk leder af Nye Borgerlige, og hvis du tager udgangspunkt i det, der ligesom er jeres kernesag, nemlig klimaet, hvordan ser du så den sag i lyset af de overordnede problemer i Europa og EU? Klima- og sikkerhedspolitik hænger meget sammen, både nationalt og europæisk. Man taler meget om en urolig verden, men man kan starte med at gøre, hvad man kan selv, både i Danmark og Europa, og der har Europa fejlet. Vores europæiske ledere, de har lavet stå til, fordi den helt store, meget simple opgave i Europa, det er, at jeg siger gerne, at sikkerhedspolitik, det starter i stikkontakten. At man selvfølgelig i Europa har haft alle muligheder for at gøre sig energimæssigt selvforsynende. Vi har industrisamfund, vi er veludviklede samfund, hvor vi nationalstaterne i Europa skal have lov at være, som vi er. Vi skal respektere hinanden, vi skal leve i samhørighed, og vi skal lade den forskellighed, vi har, udfolde sig. Men klima og energi, det har vi alle sammen brug for energi, og når her i Nye Borgerlige og med klimarealismerne, der synes vi bare, at der er nogen, der er nødt til at tale om, at energipolitisk, der skal vi en anden vej. Den vej Europa går af, er ikke løsningen. Det er tid til, at Europa skal tænke stabil energi og være selvforsynende, fordi det er det, der sikkerhedspolitisk giver bedst mening, og sådan set også for klimaet. Lille tillægsspørgsmål, som jeg synes på en måde flugter med det, vi også sidder med i de andre foreninger. Handler det også i bund og grund om, at for meget politik i dag, også på EU-niveau, kører på følelser i stedet for på fornuft? Det er meget følelser. Det er kortsigtet. Jeg mener, at man som politiker skal prøve at tale ærligt
så er det muligt, at man ikke bliver valgt at få se kortsigtet. Men vi har en kort tid på jorden, og jeg mener, at vi har et ansvar for at gøre det, vi mener er rigtigt. Tale om det, være ærlige omkring det, og lade folk oplyse, lade folk og tage debatter. Så det her med andre, det er jo ikke mine følelser, der skal være de rigtige. Det er den samtale og snak, men hvis man, der er vigtigt. Men vi skal være åbne for realismen. Så hvordan er det, den virkelige situation er? Og Europa, det blev mere ustabilt. Vi ser mindre fællesskab, vi ser mindre sammenhængskraft, og det er politikernes ansvar. Det bliver dyrere, det bliver mere vanskeligt at være europæer. Europæerne er presset på økonomi. Europæisk produktion, industriproduktion er under et meget massivt pres, og det er politikernes ansvar. Og der er energipolitik utrolig vigtigt, fordi hvis energien bliver dyr, så kan vi ikke skabe produktion i konkurrence med den globale verden, og så stikker man vores industri. Det går ud over os som borgere, og så strides man, og der bliver skabt utryghed i samfundet, og det er det stik modsatte, vi egentlig gerne vil. Og det har man som lokalpolitiker og landspolitiker og europæisk politiker et kæmpe ansvar for. Det handler faktisk ikke om at være rød eller blå. Det handler om sund fornuft og sammenhængskraft, både nationalt og internationalt. Tak, Susanne. Så går jeg til dig, Lars Vestergaard fra Dansk Regnbueråd. Jeg vil stille dig det samme spørgsmål. Dansk Regnbueråd arbejder jo for LGBT, netop ikke LGBT, men LGB-rettigheder. Hvordan ser I jeres sag i lyset af det, vi godt kan kalde Europas krise, og hvilken rolle spiller EU i forhold til enten at forværre den krise eller løse den? LGB, Dansk Regnbueråd, blev grundlagt i 22, og vores øverste formål, det var at forhindre kønsskifte af børn. Og da det er vores helt store mål, så kan vi jo se, at nu i Europa, i EU, der vil de forhindre omvendelsesterapi, og der skal man lige holde tungen lige i munden og holde balancen i det her skæve telt. Når LGBT Danmark siger, at man vil forhindre omvendelsesterapi for børn, eller i det hele taget omvendelsesterapi, så er det det modsatte af, hvad vi synes det er. Det der sker for LGBT Danmark, de laver kønsgrooming for skolebørn, hvor de prøver på at få dem til at skifte køn. Og det er klart, hvis du går ud til nogle usikre unge mennesker i teenagealderen og yngre end da, så vil de gerne være med i klubben. Og hvis de skal være med i klubben, så gør de dem usikre først, og så siger de, så skulle du nok skifte køn, og så gør de så det. Det er endda skrevet ind i regeringsgrundlaget nu, at man vil arbejde på at forbyde omvendelsesterapi. Men det er lige nøjagtigt det, de gør. De omvender fuldstændig raske, måske usikre, måske kede af det, børn og unge, og nu også autister. Den her forening, LGBT Danmark, har været en meget, meget dygtig forretningsorganisation. De har mange millioner kroner fra både stater og kommuner, og endda Nordea-fonden giver dem penge. Det er helt vildt, hvor mange penge de har arbejdet for, alene for at skifte køn på børn. Og det er noget af det mest ondsindede. Det vi frygter i fremtiden, det er, at vi får en ny Sprogø-pigesag. Vi får en Holløse Lund-drengesag. Vi får en Grønlænder-pigesag, hvor en stat laver overgreb på umyndige mennesker. Når man gør det, du har et ansvar som stat. For det første har du et ansvar som forældre. Men når staten går ind og sanktionerer, og det er det, de gør i øjeblikket, en kønsskifte, som er formuleret af en privat organisation, en privat NGO, som har en meget, meget streng, og der bliver jeg nødt til at sige, venstreorienteret ideologi, som vil ændre køn på børn, som vi jo i sig selv synes er fuldstændig vanvittigt. Når staten sanktionerer det, så har staten også et ansvar. Så der bliver en statsminister, der på et tidspunkt skal ud og sige undskyld, ligesom med Sprogø-pigerne, ligesom med Holløse Lund-drengene, ligesom med Grønlænderpigerne, alle de andre gange staten laver overgreb på umyndige mennesker. Det er ikke altid kun myndige mennesker, men når man gør det på umyndige mennesker, så har man et endnu større ansvar. Og det er jo næsten under altså hvis man slår det op i straffeloven, så er det faktisk strafbart. Tak, Lars. Aya Fogh, formand for Trykkefrihedsselskabet.
som jo også har været med omkring det her telt fra starten af. Og man kan sige, at det med frihed, det er jo jeres mærkesag også. Det er også vores allesammens mærkesag. Man kan sige, at det vi har til fælles i vores små foreninger, det er jo, at vi insisterer på også at tale om de upopulære emner. Vi insisterer også på at debattere ting, som for andre er hellige køer. Og det gør vi ikke for at være modbydelige eller genere nogen, men fordi vi alle sammen grundlæggende tror meget på det, som Susanne kaldte den sunde fornuft. Jeres mærkesag, det er jo ytringsfrihed i dens forskellige former. Hvis du ser den sag i forhold til, hvor Europa står i dag, og hvilken rolle EU spiller i den sammenhæng, kunne du udfolde dig lidt om det? Ja, det kan jeg godt. Og i virkeligheden, så er der ikke en stor forskel på EU. Altså hvis man ser det sådan fra et helikopterperspektiv, så er der ikke en stor forskel på EU og den enkelte nationalstat. Fordi det, der præger Trykkefrihedsselskabets branche, som jo er ytringsfriheden, det er nok mere den zeitgeist, der præger de her år, nemlig især woke og nyfeminismen, som præger hele vores måde at anskue ytringsfrihed på og frihedsrettighederne på. Fordi vi med den stigende feminisering af de vesteuropæiske samfund og med wokeism bevæger os fra en opfattelse af ytringsfriheden som noget principielt, til at opfatte ytringsfrihed og frihedsrettigheder som noget, der ikke må støde an mod, som ikke må krænke. Og det har vi set gang på gang, at vores ytringsfrihed er blevet begrænset i den kontekst. Altså, at det principielle, nemlig ytringsfriheden, bliver noget, man kan gradbøje, hvis andre bliver krænket af den. Et godt eksempel, og som jeg elsker at fremhæve faktisk, det er, at da vi havde Mohammed-krisen i 2005 og 2006, så stod den daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen, han stod fast på princippet om ytringsfrihed. Da der var krav om, at man skulle træffe sanktioner over for Jyllandsposten, der jo havde lavet de her Mohammed-tegninger, så sagde Anders Fogh Rasmussen, nej, det blander politikerne sig ikke i. 20 år efter, i 2025, 2024, 2025, vedtog vi Koranloven, som jo er et kæmpe øksehug i ytringsfriheden, der jo sagde, at man måtte ikke brænde, det hedder sig, religiøse skrifter af, men det drejer sig jo dybest set om Koranen, fordi de eneste, der bliver dybt krænket og over det, er muslimer. Men man vedtog Koranloven, fordi man bøjede sig for andres krænkelse eller følelse af krænkelse. Og jeg vil bare lige nævne i den forbindelse, at statsminister på det tidspunkt var, eller udenrigsminister var Lars Løkke Rasmussen, og han var jo indrigsminister i Anders Foghs regering, der jo stod fast på ytringsfriheden. Så man kan se, at ytringsfrihed de seneste år har bevæget sig fra det principielle mod det følelsesbårne. Og det er en meget negativ udvikling, og den gælder både i Danmark, men den gælder så sandelig også i EU, hvor man har lavet Digital Services Act, som er et indgreb i ytringsfriheden mod ytringer på nettet. Så det går kun én vej, den gale. Ja, og det får mig til at tænke på endnu en ting, vi har til fælles. Også små foreninger, der har arbejdet stenhårdt, fordi så har vi to ting til fælles, fordi vi har også det til fælles, at det er ikke os, der har snakket dybt nede i den danske statskasse og henter millioner og millioner af tilskud, som vi ved, at visse andre organisationer er mægtig gode til. Men noget andet, vi har til fælles, det er at vi alle sammen har oplevet at få at vide, at det vi diskuterer, det må man slet ikke diskutere. Det må man slet ikke diskutere. Og her må vi jo altså stemme hælene i og sige, så længe vi lever i et demokratisk samfund, og det gør vi altså, vi er nødt til at minde hinanden om,
så er der ikke noget, vi ikke må diskutere. Men det har vi oplevet, og jeg er selv så gammel, at jeg har oplevet skredet meget tydeligt fra, at man kunne debattere hissigt og nærmest slå hovedet af hinanden, men man debatterede dog. Og så til det, vi kalder cancel culture, at du slet og ret lukker munden og får at vide, at hvis du ikke mener det samme som os, så må du slet ikke sige noget. Det har vi også alle sammen oplevet, og det er vi fælles om, og det er blandt andet også baggrunden for vores navnet på vores telt, Frihedens Station. Karen West, du har jo også kæmpet en sag op ad bakke i mange, mange år under forskellige paroler, blandt andet dansk ligestilling. Vil du fortælle lidt om det, og vil du også knytte an til vores overordnede tema omkring Europa og EU i den sammenhæng? Ja, det vil jeg godt. Og det startede fuldstændig uskyldigt. Jeg er, som I kan se, rundet af mange årtiers kvindekamp og startede i Rødstrømbevægelsen voldsomt venstreorienteret, fordi det var dengang, at man var progressiv og kæmpede for frihed på venstrefløjen. I dag er det så omvendt. I dag er det de borgerlige, der er de kæmpende, der er de progressive, og venstrefløjen er gået sådan fuldstændig... Og hvis I ikke tror på det, så er det sådan, at kvinder stemte borgerligt i gamle dage, fordi det var der, det trygge var. I dag er det det trygge, reaktionære på venstrefløjen. Så det synes jeg sådan set er bevis nok. Men jeg startede meget uskyldigt. Jeg er jordemoderuddannet og så allerede fra 80'erne, at der kom muslimer til Danmark, og hvordan kvinder blev behandlet på fødestuen, især hvis de fødte piger. Og de blev også hentet hjem, især hvis de fødte piger, så de kunne blive gravide lige efter, og så komme ind og føde igen. Jeg så omskæringer, altså fuldstændig totalt mishandlede kønsdele, især på de somaliske kvinder, og ingen sagde noget. Hvis der var nogen, der sagde noget, så sagde de, at det er jo bare kultur. Og jeg tænkte sådan, at hvordan kan det være, at det gør mindre ondt på en somalisk kvinde, eller en irakisk kvinde, end på en pige fra Ringsted, for eksempel. Og det var der så heller ikke rigtig nogen, der kunne, der var heller ingen, der ville diskutere det. Men det var der, min kamp startede, og jeg var faktisk fuldstændig alene, og startede, det var før Facebook, til jeg startede med en blog, og skrev, hvad sker der her? Og lærte så om de islamiske regler for kvinder, og det førte til, at jeg arbejdede sammen for at gøre historien lidt kortere, fordi den fylder en hel roman, og der er en roman om det, eller en bog om det, om arbejdet, og arbejde sammen med det, vi kan kalde sekulære muslimske kvinder. Det gjorde jeg i 8 år, og så samtidig det stigende pres fra de islamiske grupperinger mod så nogen som os. Men jeg så ganske langsomt, at der skete noget hos os alle sammen. Altså først var det så nogen som mig, så blev det nogle højreorienterede politikere, så blev det akademikere, så blev det også oppe i Folketinget. Og i dag kan vi jo se, jeg har siddet i går og diskuteret det, endda med en fra Moderaterne sagde, at det er fordi islam fylder mere og mere. Og den nye udnævnte integrationsordfører, Skriver, hedder han, Jensen eller sådan noget lignende, en ukendt socialdemokrat, siger, ja, der er for meget islam i Danmark. Altså når vi kan få sådan en til at sige det, derfra så til handling, det bliver straks svært. Men vi er nået til handlingens tidsalder. Og set i forhold til Europa, når vi trækker trådet der, så kan vi se, at raseriet over den islamiske påvirkning i Europa føder meget højreorienterede partier. Det er jo derfor, vi ser højredrejning. Det er fordi,
at folk vil simpelthen ikke finde sig i det mere. Vi vil gerne bevare en europæisk kultur, hvor netop frihed er essentiel for os som individer, for kvinder, for mænd, at vi ikke bliver cancelled, fordi vi mener noget andet, eller fordi vi siger, at vi kan godt lide mænd, vi vil gerne have mænd får lov til at blive mænd, og kvinder får lov til at blive kvinder. Det er et fyreord i dag, så er man sikkert racist, eller så er man noget andet. Men den kamp er ufattelig op ad bakken, men jeg har været i den i 25 år nu, og jeg vil våge den påstand, at det nytter. Altså det nytter, og hvis jeg skal komme med det aller friskeste eksempel er, at Manderådet er med nu snart i en DR-udsendelse, som bare for 3 år siden var fuldstændig utænkelig. Marianne, så sent som i morges, bliver inviteret ind i Godmorgen Danmark. For 3 år siden var det fuldstændig utænkeligt. Jeg er blevet, det tør jeg godt sige nu, det var ministeren selv, der bad om at komme med i min debat. Det var fuldstændig utænkeligt for 3 år siden. Så, men debatten skal tages ordentligt. Den skal tages seriøst. Og den ikke noget med, at det handler ikke om had eller noget som helst andet. Og jeg har masser af muslimske venner, jeg ikke må stride dem ud. Men det handler om at sige, at vi vil fandme have lov til at bevare vores frie samfund. Vi vil have lov til at bevare vores demokrati. Og det her, det skal brede sig ud i hele Europa. Og vi skal bare blive ved med at være aktive, for så når vi vores mål. Tak, Karen. Og jeg har prøvet hænderne fulde, og jeg er klappet også. Hvor er jeg enig, og hvor er det også godt, at du nævner det her med, en gang imellem har vi jo alle sammen følt, det var op ad bakke, og nytter det overhovedet noget, og følt, at det var Davids kamp mod Goliat, ikke? Men som bekendt, Davids kamp mod Goliat endte godt, så det gør vores kamp mod nutidens Goliat selvfølgelig også. Men nu nævnte du Manderådet, og som sagt, vi mangler formand for Manderådet, Torben Haugaard, de har også været med til det i år. Men så lad mig runde vores lille, afslutningsdebat af med at sige, hvad der er vigtigt for vores forening, den jeg selv er talsperson for, som hedder Ord mod Ord, Foreningen for Drenge og Mænds Retssikkerhed i Samtykkesager. Og der vil jeg så tillade mig også at tale lidt på Manderådets vegne, fordi vi har meget tæt samarbejde med Manderådet, og vi deler nogle af de samme sager. Men det er meget simpelt. Siden jeg sad her på Folkemødet sidste år, der er der gået nogle ting op for mig. Og en af de erkendelser, jeg har fået, det er, i hvor høj grad EU er begyndt at fratage os national selvbestemmelse, når det handler om, hvordan vi i Danmark vil indrette vores samfund, hvordan vi vil udmønte vores lovgivning. Og et helt konkret eksempel, det er denne her samtykkelov. Og jeg kunne nævne eksempler inden for alle jeres områder også. Men i forhold til samtykkeloven, der er det sådan, at Europarådet vedtog det, man kalder Istanbul-konventionen, som Danmark skrev under på, jeg kan ikke huske, om det var i 11 eller 14, men Danmark har i hvert fald skrevet under, ligesom en masse andre EU-lande har skrevet under på den her konvention. Så vidt, så godt. Konventioner kan være en god ting. Menneskerettighedskonventionerne udsprang af den forfærdelige situation, Europa stod i efter 2. verdenskrig. Men vi nåede et sted her, hvor EU på sin meget ubehagelige, topstyrede måde ikke bare vil sørge for, at medlemslandene overholder forskellige konventioner, de vil også bestemme, hvordan de skal fortolkes. Og her griber EU altså ind over de enkelte landes selvbestemmelsesret på en måde, som vi alle sammen skulle være meget mere opmærksomme på.
Samtykkeloven, den blev ligesom bosset og presset igennem efter, jeg ved ikke hvor meget tovtrækkeri. Og det er gået op for mig, at den begrundelse, man brugte til at banke politikere og alle mulige på plads, det var, hvis I ikke vedtager en samtykkelov, så overholder I ikke Istanbul-konventionen. Og jeg har set samme foregå i Sverige og senest i Norge. Norge lykkedes med at stride imod i 5 år. Og hvorfor? Fordi så mange juridiske eksperter, også mange politikere, kunne se, at der er så store retssikkerhedsmæssige problemer forbundet med den her lov. Vi skal nok vedtage en lovgivning, der lever op til Istanbul-konventionens norm om at gøre noget ved uligestilling og ved vold og seksuelt betinget vold mod kvinder. Men det er op til de enkelte lande selv at finde ud af, hvordan de udformer lovgivningen. Så det, jeg ser for at sådan ligesom koge det ned. Europa står og har stået igennem et par tusind år for alle de værdier, som jeg synes er vigtige. Men i øjeblikket, der er EU i gang med at nedbryde Europa indenfra. Og mit eksempel er bare et eksempel. Man kunne nævne alle mulige andre områder, hvor EU, så skal Danmark omlægges til vild natur. Så skal der slippes ulve løs i Jylland, som går og æder folks dyr, og snart også med deres børn. Fordi det siger EU, og så er det som om alle bare slår hælene sammen og siger, at det har EU sagt. Alt det her, der går imod europæiske værdier, ingen har sagt det klare, end den amerikanske vicepræsident, da han optrådte på München-konferencen forrige år, tror jeg det var, eller var det sidste år, og alle blev så vrede. Men han sagde, Europa, tag nu og værn om jeres egne grundværdier. Og jeg er enig. Er der nogen, der har lyst til en hurtig afsluttende bemærkning, inden vi så skal afspille vores berømte og højt elskede folkemødesang? Jeg vil bare sige, at det med frihedsrettigheder er så vigtigt, at der er nogen, der står op for dem. Og det her med, at vi kæmper for en sag, uanset hvad det er, ikke fordi, at det er det rigtige, og det er lige det, der giver mest popularitet. Altså, sådan noget som frihedsrettigheder, det er noget helt basalt unikt for Danmark og Europa. Det er ikke en popularitetskonkurrence, det er bydende nødvendigt. Og når vi siger frihedsrettigheder, så er det frihedsrettigheder i respekt for andre. Fordi vi har en millioner af islamister i Vesteuropa, der siger, at vi vil gerne have frihed. Ja tak, men jeres frihed, det er at undertrykke os. Og det er ikke definitionen på ordentlig frihed. Til det vil jeg godt sige, at når staten laver overgreb på det enkelte menneske, det enkelte menneskes ytringsfrihed, det enkelte menneskes køn, så er det, at vi skal begynde at råbe vagt i gevær, og så skal der arbejdes, og vi skal gøre opmærksom på det. Men det er op ad bakke, for der er ingen, der støtter os. Staten gør i hvert fald slet ikke. Spørgsmål? Eller kommentere? Ja, et enkelt spørgsmål kan vi vist lige nå. Hej, jeg hedder Lars. Når jeg også har fulgt europæisk politik i mange år, så har jeg jo også tænkt, at det er ikke godt alt det, der kommer dernede fra Europa. Altså tanken om friheds- og fredssamarbejde, det er rigtig smukt. Men jeg tror også, at vi gennem mange år har lullet os selv ind i, at alt det onde, det kommer fra EU. Det er jeg ikke nødvendigvis sikker på. Det er Folketingets og regeringens evne til at ønske at overimplementere og være den gode duks i europæiske sammenhænge. Fordi der er et meget stort spillerum, juridisk spillerum, for at vi som nationalstat godt kan vedtage andre regler. Så jeg oplever, at EU bliver misbrugt til indrigspolitiske og stærkt ideologiske dagsordner, uanset hvilken retning, så er klima, woke osv. Hvad tænker I om det? Jeg oplever det ikke helt som dig, forstår godt, hvad du mener, og du har uden tvivl en pointe. Men en bog, der har inspireret mig
sindssygt meget siden sidste år, det er juraprofessor Mads Bryde Andersens misforståede menneskerettigheder. Det handler især om, EU's fortolkning eller monopol på at fortolke, retten til privatliv. Og noget af det, som er centralt i konventionerne i retning af, at vi for eksempel ikke i Danmark kan smide kriminelle udlændinge ud af vores land. Og jeg så straks parallellen til mit eget område, hvor vitterligt rigtig mange, også politikere, forsøgte at stride imod, men hvor så kom den her hammer med konventionerne, og så blev det så den her samtykkelov. Ellers så havde man fulgt danske juristers fornuftige anbefaling af frivillighed. Altså, jeg er ikke EU-modstander, men jeg er modstander af, at de netop begynder at blande sig i de enkelte nationalstaters politik. Jeg synes EU, altså eksempelvis, at vi har ens stikkontakt, det synes jeg er skidesmart. Altså, det er jo klart, det er sådan noget, vi skal bruge EU til, men når det handler om værdier, de enkelte lande værdier, så vil vi gerne selv bestemme. Og så noget omkring ligestillingerne, der ved jeg, at der har siddet, nu nævner jeg ikke navne, men der har siddet en socialdemokratisk politiker nede i EU og haft så ufattelig meget magt i forhold til, at hun har siddet alene, fordi hun har fået nogle beslutninger igennem, som skader en sund ligestilling i Danmark. Altså blandt andet, og det er jo bare for at sige det sådan et enkelt, så sagde hun, ja, altså p-piller, det blev kun opfundet, så mænd kunne voldtage kvinder. Det har hun sagt ordret, fordi jeg har været ordstyrer til, hvor hun sagde det der. Jeg nævner ikke navn, men det er blot for at sige, hun havde enormt stor mononave, der sidder der ikke mere, men det er blot for at sige, at det går jo ikke. Altså, så må vi jo stoppe sådan noget, ikke? Altså dernede. Så jeg kan sagtens være EU-tilhænger på mange områder, det er fint nok, men der er også nogle områder, hvor de simpelthen skal tie stille. Tak. Så er det Lars, og så får Aya lov at runde det hele af. Det jeg hører dig sige, det er, at du gerne vil have en magtudredning, men du siger, at det er Folketinget, der er den stærkeste magt. Det er det jo overhovedet ikke. Du har en lang række af statsstøttede NGO'er, som i virkeligheden styrer det hele. Der er en præsident for en af de her organisationer, der har siddet og været med til at lave grøn trepart, som jeg hellere vil kalde rød-grøn trepart. Og hvad sker der så? Hun bliver miljøminister. Alle de her NGO'er, de er jo betalt, og deres direktører og deres præsidenter bliver hyret direkte fra Folketinget eller direkte fra BR i København. Og så kommer de over i stedet nogle meget, meget stærke, ret store organisationer, som kan arbejde på alle planer, og de lobbyer, og de bliver ved. Det er i virkeligheden et parallelt parlament, som bliver betalt af det, der burde være parlamentet. Vil du simpelthen have, at jeg runder helt lyt? Ja, men det gør jeg så jeg vil bare lige tilføje, at det er jo en urgammel debat, det her. Hvad kommer først, EU eller nationalstaterne? Jeg tror, vi er alle sammen enige om, at vi er tilhængere af nationalstaternes Europa med et samarbejde kun der, hvor det giver mening. Og i hvert fald på ytringsfrihedsfronten kan jeg sige, at vi er milevidt fra hinanden af, hvor ytringsfrihedens grænser går i EU. Så lad os endelig bevare vores ytringsfrihed, som vi har i Danmark, og kæmpe for den. Og så er vi nået til vejs ende, og inden vi afspiller vores... Ja? Nej, jeg kigger bare. Nå, men så inden vi afspiller vores sang, som vi jo er så glade for, så vil jeg i hvert fald på Trykkefrihedsselskabets vegne sige tak for endnu et godt folkemøde, for god ro og orden, godt samarbejde, i en kærlig ånd, og vi er, og det betegner vi os jo selv som, vi er det vigtigste korrektiv til den venstresnodede fætter-kusinefest, som folkemødet på lange strækker udvikler sig til. Det er så vigtigt, vi er her. Og det er vi, og vi har gjort det igen. Altså, jeg ved godt, man skal ikke passe på at klappe sig selv for meget på ryggen. Men vi har haft nogle rigtig gode debatter. Vi har haft rigtig mange spændende events. Og tusind tak til jer, der er kommet. Tak, fordi I mødte så trofast op, også nu, når det regner. Og så vil jeg sige tak for folkemødet 2026.
hører vi vores slagsang fra Frihedsstation. Tak fordi I kom. Det står med brede bøger, nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det bugter sig i Bakkedal, det hedder gamle Danmark, og det er Freja selv. Du sad i fordums tid, de harlis klædte kæmper, udvilede fra strid, udvilede fra strid. Så brug de frem til fjenders mænd, nu hvile deres ben bag højens bagtasten. De ting, der gives os, det vi fejler, når midlet til løgn. Det kan der foregik, nu glemte tiden, hvor fejler ikke selv. Det land endnu er skønt, de blåser fløen vælter, og løvet slår så grønt, og løvet slår så grønt. Og alle kvinder skønne møder, og mænd og raske svinde, kan bruge de danske bøger. Helt fra fædreland, helt hver i Dannebrog, som virker hvad han kan, som virker hvad han kan. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe øen spejler sin top i øen går. De ting der gives os, vil vi fejle, når midlet til løgn. Det kom der forud, nu glemte tiden, hvor fejler ikke selv. Det land endnu er skønt, de blåser søen vælter, og løvet står så grønt, og løvet står så grønt. Og alle kvinder skønne mør, og mænd og raske svinde, bebo de danske søer. De ting der gives, vil vi fejle, når midlet til løgn. Den kom der forud, nu glemte tiden, hvor brænder i dit sind. Hey, tak fordi I kom. Tak for det.